kamera og Symbian version 3. Ifølge Nokia selv, så er der ikke tale om en revolution med Symbian 3, men en evolution. Med andre ord, så sætter N8 ikke som sådan en ny dagsorden, men Nokia de har i stedet finpudset systemet. Det ser vi ved, at man nu kun skal trykke én gang for at aktivere funktioner, men også ved basale mobilting som sms og e-mail. Tidligere Symbian version 5 var en bøvlet omgang, når det galt sms, men det ser ud til at fungere bedre nu, og så er der endda også kommet smileys til. På e-mail-fronten er der sket forbedringer, så N8 kan vise HTML, det er også på tide, kan man sige, og generelt så glider e-mail-delen bare glattere. Multitouch er også blevet tildelt N8, så man nu kan zoome ind og ud med 2 fingre direkte på skærmen. Det fungerer rigtig godt, og frem for alt så går det hurtigt. Ellers så kender vi startskærmen fra modeller som en 97, men man kan bladre mellem 3 startskærme, som kan fyldes med programmer, som man har lyst. Man kan også have op til 20 favoritkontakter på startskærmen, som man kan bladre mellem. På kalenderdelen der finder vi en rigtig god integration med andre funktioner i mobilen, f.eks. ObiKort. Har man tilføjet navn eller adresse på det sted, man skal mødes i kalenderen, det gælder blandt andet fra både Outlook og Google Kalender, så kan man hurtigt forvise ruten på ObiKort, som jo for nylig blev gjort ganske gratis at bruge med både stemme- og pilevejledning. Meget er sagt om Apples iPhone, men når det gælder mobilspil, så er den bare i en klasse for sig. Nokia de lægger ikke skjul på, at de også satser på spil med N8, og de spil vi har set ser flotte ud, og de er let at spille, så tiden må vise, om de kan tage kampen op med iPhone på den front. Nokias musikafspiller har længe fungeret utrolig godt, men sådan visuelt har den haltet noget efter. Det rettes der op på nu med N8, hvor der er lækker coverflow. Når det gælder kameraer, så skulle N8 meget gerne uddele smæk til konkurrenterne. Det håber Nokia i hvert fald. Den har 12 megapixel med Carl Zeiss optik, autofokus og flash. Men vigtigere er det, at der sidder en rigtig stor sensor i N8. En, der faktisk skulle være større end den, der sidder i mange digitale kameraer i dag. Så det tegner med andre ord rigtig spændende, men det er lidt ærgerligt, at Nokia de ikke har smidt rigtig optisk zoom ind. Her gælder kun digitale zoom, og grunden til det bunder i designudfordringer, oplyser Nokia. Når man ser billeder på N8, så kan man ligeledes zoome ind og ud med fingrene direkte på skærmen. Når det gælder film, så kan den afspille film i DivX-formatet, hvilket jo er godt. Men det kræver i den grad en kraftig processor, og der sidder altså kun en med 680 MHz i N8. Så det bliver spændende at se, hvordan den håndterer det, når den også skal afspille film med Dolby Surround-lyd, som den også kan prale med. Designmæssigt skiller N8 så noget ud fra den formel, som langt de fleste touchmobiler i dag er skåret over. Der er kommet lidt mere kant til, og man kan også få den i andre farver end kun sort og grå. Ellers udmærker N8 så ved at have stik til HDMI, så man kan koble den til fjernsynet, og der er også micro-USB, og med en adapter skulle være muligt at koble en anden mobil direkte til, eller et USB-stik, for så at trække indholdet direkte over på telefonen. Og skærmen den er i øvrigt på 3,5 tommer. Som sagt så er Symbian 3 ingen revolution, og det er samme følelse man har med N8. Men Nokia de har virkelig lagt sig i selen for at finpudse styresystemet, og vores umiddelbare indtryk er, at Nokia med N8 helt sikkert er tilbage i kampen, når det gælder de absolutte topmodeller. N8 rammer i øvrigt butikkerne inden for de næste 3 måneder, og Nokia oplyser, at prisen lander på det, der svarer til godt 3.000 kroner.